Kære forældre og mindre søskende, større søskende, bedsteforældre, hvis der skulle være snedet sig nogen med. Jeg starter lige med at sige, jeg hedder Lav og er ny afdelingsleder i friskolen, og derfor får jeg lov til at stå her og byde velkommen. Så velkommen til denne længe ventede musical. Efter 3 års afsavn er vi så glade for at kunne være samlet og fejre skolens 125 års jubilæum, men lige præcis noget af det, som kendetegner den her skole. Og så kan det jo virkelig lidt besynderligt, at jeg som den absolut nyeste tilkommende skal byde velkommen til 125 års jubilæum. Men det har jo så gjort, at jeg blev nødt til at dykke lidt ned i historien, ligesom elever og ansatte sådan set også har gjort. Så jeg starter med at læse lidt fra et brev, som en tidligere elev, Preben, der stod ikke andet i brevet, så jeg ved ikke mere om ham. Men han skrev til sine klassekammerater, efter han havde været til 50 års jubilæum. Det var i 2005. Han skrev således: først og fremmest mange tak for sidst. Det blev mig endnu en god oplevelse, der fremkaldte gode minder fra min tid på friskolen. Samtidig fik jeg genopfrisket den taknemmelighed, jeg føler over at have delt min skoletid med jer. Taknemmelighed over, at vi dengang var begunstiget af en skole, en forstander, en lærergruppe og et stærkt sammenhold. For mig taler Preben om en ret særlig ånd, som han mødte og følte her på skolen. Om det lige præcis er den ånd, vi skal møde i stykket, det kan jeg jo i gode grunde ikke svare på. Men jeg ved, at vi kommer til at møde en ånd. Og i løbet af de næste par timer møder vi også et spændende persongalleri. Vi skal møde Thor Loke, Blachmann og Sofie Linde, Grundtvig og Kold, og Søs Finger og Mads Langer, og så en masse andre. Jeg håber, I vil mærke friskoleånden lige så kraftigt, som jeg har fået lov til på mine 6 arbejdsdage. For der blev danset, der blev sunget, der blev spillet. I enkelte tilfælde er der blevet grædt, og i heldigvis flere tilfælde er der blevet grinet. De sidste par dage har det udviklet sig til nærmest en højskolestemning, hvor udskolingseleverne ikke har gået hjem mellem forestillingerne og har fyldt og spist pizza alle mulige vegne. Men det er nu godt nok. Alle har haft en rolle. Nogen her på scenen og andre bagved. Der er blevet arbejdet med lyd og lys, kostymer og PR. Der har været lidt sygdom undervejs, og så er folk bare rykket tættere sammen og har fået nye roller. Det er virkelig en fælles indsats at stille sådan en forestilling på benene, og det er vi stolte af. Undervejs er der 10 minutters pause, og der er kaffe og lidt saft. Og hvis I ikke har været ned af udstillingen, så synes jeg, I skal bruge lidt tid på det. Ikke for meget tid, men vi skal nok kalde jer ind. Der har pedaler og nuværende ansatte og tidligere ansatte slæbt ting frem fra gemmerne, så man kan få et indblik i, hvordan det var at gå i skole i gamle dage og knap så gode gamle dage. For os lærere har det vakt ret mange minder at gå frem og tilbage af gangene. Så kort sagt, efter en uge med tilpas mængde af kaos, rod, koncentration, glæde og fordybelse, er vi stolte over at kunne præsentere Jagten på den frie ånd. Thank you.
Velkommen til Glamsbjerg Friskole. En skole med stolte traditioner og en lang historie. Det første øjekast ser det måske ud til at være en helt almindelig skole. Men det kære publikum, lad jer ikke snyde. Her på stedet sker der ting og sager, som næsten kun kan ske i fantasien. Nu skal I møde fire børn fra friskolen. Her har vi Juliane, M.H. Mose, A.M. Larsen og H.P. Christensen. Det var virkelig kedeligt. Det var virkelig kedeligt. Vidste egentlig godt, at skolen er 125 år gammel i dag. Altså, vi er så ligeglade. Undskyld. Ej, hold da bare kæft. Altså, helt ærligt. Ej, piger, rolig nu. Vi må holde de dårlige energier inden og sprede en masse kærlighed. Ja, piger, tag nu en slapper. På skolen har vi selvfølgelig også lærerne. Her skal I møde Grete og Mulle. Grete, hvor er du? Jamen, jeg er da lige her. Gud, hej, sweeties. Hej. Ej, vidste I godt, at skolen fylder 200 år i dag? Ah, Mulle, det er altså kun 125 år. Ja, Grete, tomato potato. Hvad sagde jeg? Men hvordan fejrer man overhovedet en skoles fødselsdag? Det ved jeg godt nok ikke. Det har jeg aldrig prøvet før. Vi må kunne gøre et eller andet for at sprede en masse glæde. Altså, på min fødselsdag holder vi kæmpe fest. Kunne man ikke gøre det? Jo. Det lyder som en plan. Lad os pynte op. Ej, stop nu. Det er simpelthen for barnligt. Men som på enhver anden skole findes der også nogle børn, som er helt specielle. Dem har vi også her, og lad os bare sige det som det er. De er skolens nørder. Hvor er de egentlig hen? De går rundt ned i skolens kælder. Hvad laver de der? Nå, her har jeg altså Severin og Kristen og Marie. Kom. Jeg tror, det er noget, I kan finde min filosofibog, som Mulle kommer skære i timen. Åh, hvad var det nu for din filosofibog? Var det der med Søren Kierkegaard? Eller var det der med Karl Marx? Nej, det den var helt en af de største filosofer, spørger mig. Der fik til over ånden i os alle sammen med det lækkeste ting. Så spændende. Ej, se lige. Det er en bog med alle forstanderne, der har været på skolen. Jens Nielsen Brande, Anna og P.J. skriver, Eivind Henrik. Og ved første øjekast vil jeg umiddelbart gætte på, at det er Søren Henriksen. Jeg tror, at dit umiddelbart gætter korrekt. Var det ikke ham, der fortalte den der historie om Petra? Jo, men selvom hun er en skytsånd, der vogter over friskolen. Hvis du spørger mig, er hjerte, hånd og ånd det vigtigste af menneskets oplevelse? Først oplive, siden oplyse. Ja, hvordan var det nu, historien var? Skal vi ikke sætte her i pejsestuen og lave noget matematik? Jo, det er også så dejligt her på pejsen. Jeg har bare ikke kunnet lave noget matematik. Jeg er så træt af de her divisionsopgaver. Det er bare det samme igen og igen. Ja, samme her. Godt, at vi snart skal på lejrskole. Det bliver nice. Hvor er det nu, vi skal hen igen? Vi skal cykle til Åstrand Camping. Cykle? Hvor langt er der? 14 kilometer, tror jeg. 14 kilometer? Gud. Det kan jeg ikke klare. Jeg plejer at blive kørt af min mor og far. Ikke for en bus. Min oldemor på næsten 100 år. Hun var engang elev her på friskolen. Hun har fortalt, at de dengang kunne være dagstur til Føns på cykel. Hvor langt er der egentlig til Føns? Cirka 25 km til Føns, og cirka 25 km tilbage igen. Det er helt almindeligt engang.
Haha, Joshua, så vi vil bare tage os lidt sammen og måske træne. I vil sgu sejre de gamle dage. Ved I godt, at pejsestuen her engang har været morgensangssal? What? Så mange kan da ikke være her? Min far siger, at de havde nogle store bænke, som vi bor herinde, og så sad eleverne ellers bare meget tæt sammen og sang sange og hørte fadervo. Det er ligesom i dag, bare meget mindre. Der var mange ting, som der var anderledes i gamle dage. Ja, og friskolen lå jo heller ikke her i starten, men i Pusmandsted på hjørnet af Nørregade deroppe. Hvad drenge, hvad taler jeg om? Vi snakker om skolen i de gamle dage. Åh oh, ja. Skolen er jo også omkring 100 år gammel. Vil du hvor? Vidste I, at før friskolen blev bygget, var stedet et moseområde, og der var en lille pige, der forsvandt i det? No way. Det er rigtigt. Jeg har også hørt historien om Petra. Ja, nemlig. Min far fortalte mig historien. Det siges, at den lille pige, der hed Petra, forsvandt i mosen, og friskolen blev bygget i 70'erne. Begyndte hun at gå igen i efterskolens pigehuset. Ja, Petra er et spøgelse her på skolen. Nej, hun er mere eller mindre ligesom en ånd. Som genie i bolden. De taler om mig. Jeg er sandelig ikke et sød gammelt spøgelse og slet ikke forsvundet. Nej, jeg er nemlig friskolens fine ånd, og jeg følger med i alt, hvad der foregår her. Ja, og hvis friskolens ånd er i fare, så blander jeg mig og driller og puster magi. Uha, hvad var det? Det var så, om nogen pludselig kom igennem pejsestuen. Jeg fik helt myrepatter. Ja, det gjorde jeg også. Hej, drenge. Der kommer en forstander. Hver morgensang. Godmorgen til alle i bondegården. Og velmødt. Hej, det er godt, drenge. Ja, vi sidder og snakker om skolen i de gamle dage. Gamle dage? Ja. Dem er der nok af. Jeg kunne tælle mange kryster om gamle dage. Og ikke mindst de mange sjove fester, vi har haft. Nå, kommer I med i foredragssalen? Fortæl team starte lige om lidt, og skulle nødig komme for sent. Fedt! Det var altså utroligt sjovt. Kan I ikke se jer op jeres tempo lidt og finde den der bog? Jeg vil gerne tilbage igen. Jeg tror, den ligger herhenne. Altså, hvis I spørger mig, er det så ikke et lidt underligt sted at lægge sådan en bog? Er det ikke lidt uhyggeligt? Synes I? Jo, bestemt. Og de mange mørke undertoner går direkte i min amygdala. Jeg er sikker på, at de mange støvpartikler kan påvirke en mulig allergi. Jeg bryder mig ikke om, vi er her. Kom, vi går tilbage. Nu! Wah! Fald ned. Vi snakker bare det stille og roligt, og så finder vi ud af, hvad der er sket her. Åh, nej, mine krystaller fortæller mig skolens aura væk. Skynd jer, tag hinanden i hænderne, så vi kan skabe en spirituel kreds. Ej, nu stopper vi lige her. Kan vi egentlig komme tilbage til den mærkelige verden? Det er det simpelthen underligt. Så hvad er det sådan lige, der sker her? Ja, altså, nogen burde tage noget ansvar og få styr på det her roderi. Altså, vi har ikke gjort noget, det var noget, der skete. Ja, det siger børn jo altid. Nej, Grete, se. Klokken er 10:10. Det er kaffepause. Og børn, det her får I styr på, til vi kommer tilbage. Mulle, jeg er ikke sikker på, det er en god idé. Mulle. Hvor kommer den røg fra? Altså, det lugter så meget. Det er fuldkommen sindssygt. Altså, I slet ikke lugte. Skolens skytsånd. Den frie ånd. Den frie ånd, som var i flasken, er sluppet ud. Hvad gør vi? Det
Det kan da ikke være så svært at fange en ånd i en flaske. Nej, nej, det kan jeg sagtens klare. Eller noget. Det eneste, jeg har brug for, er en særlig duft af frihed og levende ord. Et syn for guder, når alt går i knuder. Det smukke ved gæberne er noget andet. I er fandme bare lige. Ej, fald nu ned. Ja, altså det er ikke særlig sagt for dig. Men hvad betyder det overhovedet? Det ved jeg godt. Nej, selvfølgelig gør det da heller ikke det. Pia, nu må I til at stoppe. Jeg træder ikke spredt dårlige energier. Ja, altså, stop dig selv. Nå, lad os så komme i gang. Jeg har en flaske. Pas på, at I ikke også ødelægger den. Det lover vi. Men hvad er det, vi skal? Ja, det forstår jeg heller ikke. Det skal I nok få at se. Undskyld, men hvad er det lige, der sker her? Skolens ånd er blevet væk, og hvad var det, hende der polister sagde? Særlig dum. For frihed og levende ord og et syn på lyderne og alkohol og kluder, og det smukke vi deler, når lydene blandes. Det er ikke noget frøv, men det kan man ikke komme i en flaske. Og det her, det havde vi altså ikke planlagt. Vi må da håbe, at der er nogen af vores modige friskolebørn og deres lærere, der kan få gjort noget ved det her. Ej, hvor skulle børn bare vide, hvor godt de har det nu til dags. Det var noget helt andet, da jeg var barn. Ja, man må sige, at der er sket meget i selv vores korte livetid. Og jeg husker stadig dengang, man opfandt mobiltelefonen, og jeg fik helt ud af mine tommelfinger, jeg skrev sms'er. Jeg kommer helt til at savne mine gode ungdomstider, og Anders, han var en lækker whisky. Ja, og den gang man rent faktisk dansede, og ikke bare stod på gulvet og hoppede med en arm i hver. Hvad er det nu, man kaldte det? En bankarm? Bassarm. Hvad siger du nu det? Jeg siger, det hedder en bassarm, Grete. En bassarm. Jeg vil sige, hvad jeg vil. Jeg mener.
forbandet tal! Jeg vil være, hvem jeg er. La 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 la
sådan helt oplivet. Ja, og jeg får bare sådan helt lyst til at fortælle en historie. Please fortæl historien om de nordiske guder. Nå ja, jeg elsker de historier, fordi de åbnede mine øjne for den spirituelle verden helt tilbage fra børnehaveklassen. Ja, og da jeg var lille, kunne man drømme og fantasere, som man ville. Jeg drømte om at få vinger og flyve med sine fingre. Men husk, I må ikke knække knoglerne på min gæv! Spis og drik alle sammen! Ih, hvor smager det vel godt! Tjolfa, skal du ikke have lidt af den lækre mav? Nej, Thor har jo sagt, vi ikke må! Men der er jo så mange ben. Lad gå. Knoglerne på min gæv! Åh oh, nej, Jens. Hvad har du dog gjort? Det var Loke, der er lukket! Du må få alle ejer for skylden Tjalfa og Glort. Godt så! Tjalfa og Ryske, man kan komme med mig som betaling. Vent, vent. I skal have en madpose med. Tænk, at de skulle forlade deres mor og far. Og kan du bare en historie?
Thor, Loke, Røskvær og Tjalpe har gået hele dagen. Mørket har lagt sig, så de må finde ly for natten. Lad os gå i ly for natten i dette mærkelige hus. Skal vi sove der? Ja, det skal vi. Jamen, mærker du ikke jordskælvet? Kom, her er det mere sikkert. Hvem er du, og hvad hedder du? Jeg er Kølvens Krymer, og du er Asator. Men sig mig, hvor har jeg gjort af min vante? Røg, jeg så ikke af mit vante! Skulle vi ikke tage og følge Sator? Jo, det er en god idé. Det er ikke en god idé. Vi kan godt finde mig selv. Lad nu gå. Og efter en halv dagsrejse kommer de til Udgård, hvor de møder Udgårdsloke. Du lille budsling med Asator. Nej, jeg er Loke, og jeg kan kunst. Jeg kan spise hurtigere end nogen anden. Ikke vil jeg komme mand på en prøver. Du har spist om kop med lure. Kom med noget mad. Thor var rasende, men også spændt på, hvad den næste dyst gik ud på. Ja, det er som en bare en lille dyst. Det er en kat, som smådrøg ned til din mor, som er at løfte. Nu må vi se, om du kan løfte den. Ja, sagde Thor. Åh, en kat. Jeg elsker katte. Åh, det var ikke lige sådan en kat, jeg tænkte på. Og du er for lille, sagde Thor.
skuffet. Ikke jætterne, vel? Nej, jætterne var ikke skuffet. Men overrasket over, hvor stærke guderne var. Jætterne havde nemlig snydt. Loke havde spist om kap med ilden, og Thor havde ikke løftet en kat, men selve midgårdsormen. Det var en god fortælling. Ja, og nu må I hjem. Farvel, Rasmussen. Thank you.
lige mødes med søs fingre, se, der er hun jo. Jeg må lige så gammel, hvis jeg var en grønfil. Hej, jeg hedder Søs. Jamen er det ikke grønt? Vi er Kristen Kold. Jeg er fan af jer. Uha, det er længe siden, vi har mødt en dame, vi kan feste med. Lad os lige tage fester på. Kristen, har du hørt om Me Too? Jeg har gået på en friskole, og jeg ved, hvad det betyder at have gode venner, søde lærere og være en del af fællesskabet. Præcis! Og når du finder det, så er den frie om tilbage i flasken. Ja, og så får man styrke til at vælge sin egen vej. Yeah.
Jeg får karakter i morgen. Det kan kun være bedre end sidste år. Jeg har aldrig fået tøj. Bussen går om lidt, når jeg strejfer lige lidt rundt, slår mig i hår. Jeg når det næste, hvis jeg vil. Jeg var et mirakel fra den dag, jeg blev født. Ula. Grundig og kold virker som at vælge en særlig typer. Jeg lige med deres tanker og værdier, og så udtrykker deres kreativitet er så exceptionelt. Ja, lige præcis. Jeg elsker den måde, de tænker på. Det er jo ikke en flaske, der skal fyldes, men mere et bål, der skal tændes. At sidde stille på vores mølle hele dagen, det gider vi jo ikke. Vi skal ud og lære gennem legen. Ligesom det der. Ja, så siger vi tak til dig. Jeg synes bare, det var herligt at se børnene så fornøjet. Jeg kan mærke, at min hippocampus bliver påvirket af en vild begejstring. Du kunne også bare sige, at du var glad. Grete! Ja, hvad så? Ej, det var godt, du kom. Hvad skulle jeg dog have gjort uden dig? Ja, det ved jeg da godt nok ikke. Ej, har I set Mr. Johnny's nye YouTube-video? Ej. Ej, jeg kom lige i tanke om noget. Kan I huske dengang, han var ved at give skolen væk i en giveaway? Ej, snak nu igen om det! Altså, du er selv mega ligegyldig! Den pige er godt nok god til at ødelægge den gode stemning. Hold i det, Marie. Vil du, eller, nej, eller, vil du måske med i biografen? Er det min Marie, som gør det, at vi to? Nu stopper I. Det er pænt, at jeg må spørge, men jeg tror måske, jeg vil have lidt lettere ved at overskue det, når skolen ikke er værd at gå under. Det er måske noget om, min Marie. Men kan I så huske dengang, at klassebilledet gik fuldstændig kluder? Ja, jumpscare, det var forfærdeligt. Var det ikke sådan noget 6. klasse? Vi var jo så små. Jo, det tror jeg. Ja.
Sjette klasse! Vi skal have taget klassebillede nu. Vi vil sidde lidt sammen. Vi har været et samarbejdsbillede. Kom nu. Det er sådan en række, som vi aftaler. Nå, vi skal have plads. Vi må gerne gå lidt tæt. Jeg synes faktisk overhovedet ikke, vi skal være på det her gruppe. Nej, for vi har nemlig ikke skrevet under på GDPR, og det er meget vigtigt. Så går jeg bare ud af lokalet. Nå, er du klar? Jeg synes virkelig fra min af klassens vegne, at det virkelig er krænkende, at det bliver kaldt et klassefoto, når vi ikke engang alle sammen er her. Så går du også bare ud. Vil til kameraet. Kan vi godt snart få en mini-pause? Jo, kom nu! Okay, så dem der gerne vil have en mini-pause, de går også ud nu. Er I snart klar? Jeg vil gerne demonstrere. Imod hvad? Ja, vi bruger meget papir ved de her billeder, vi tager nu. Ja, vi er simpelthen for dårlige til at passe på vores jokklode. Ved du hvad? Vi har ikke tid. Vi skal ud og demonstrere på kontoret. Ikke mere papir! Ikke mere papir! Ikke mere papir! Ved du hvad? Du skal simpelthen tage sammen! De er kun 13 år gammel! Alt hvad du gør, er sætte en rundkreds og fucking drikke kaffe! Fuck! Jeg kan ikke mere. Jeg går ned ved stress. Det er sjovt. Hvad er det, der er så sjovt, Rasmus? Rasmus, du siger det til Albert. Læren prutter. Tag os sammen. Hvor er lille Thomas? Ja, ja. Godt. Er I klar? Ja. Så går vi. Sikke nogle skønne børn, vi har her på skolen. Du tog mig, Edith. Jeg har siddet med hånden i 1000 år. Kommer du lige herop, Hans? Nej, Ben. Jeg synes, det er uretfærdigt, at I lærer mig kaldt os med vores former, men ikke omvendt. Ja, jeg er helt enig med Ida. Jeg synes, der skal have mere ligestilling mellem børn og voksne. Ja, men så er det godt, der ikke er nogen, der lytter til jeres mening og lytter til, hvad I har at sige. Ja, jeg er virkelig ved at være træt af, at ingen lytter til, hvad vi har at sige. Vi skal have gjort noget ved det. Altså, vi kunne tage en ordentlig snak med Edith om, hvordan vi føler os.
Jeg kom, det er en mega god idé. Ej, er I nu sikker på, at det er en god idé? Jeg kom nu, vær ikke så kedelig. Vi får jo noget godt ud af det. Inden vi starter timen, har jeg et forslag. Skal vi ikke få snakket om, hvordan I elever har det, så I også kan blive her? Ej, hvor godt. Vi har netop lige snakket om det. Så, er der nogen, der gerne vil sige noget? Ja, jeg synes både elever og lærer skal kalde hinanden fornavn. Så har vi en aftale. Ej, skal vi fylde på en skole? Der er så mange klamme børn. Bob, oh, Bob, de børn, de skal nok over en dag. Er I snart klar derom? Ja. Okay, så action. Hej så alle sammen, og velkommen til Mr. Johnny fra YouTube. I dag står vi på Klamsbjerg Fri og Efterskole, og gæt en gang, vi skal selvfølgelig give den væk. Og i dag har vi vores to bodyguards med. Folk, og selvfølgelig også Bob. Og dem har vi selvfølgelig med i dag, fordi folk altid prøver at drikke tusinddages. Men det er alt sammen, det har ikke noget at gøre med pointen. Fordi før vi giver hele skolen væk, skal vi lige interviewe nogle af børnene først. Okay, lad os gå over og spørge de børn derovre, hvad de har med at give skolen væk. God idé, Mr. Bunny. Du er genial. Hey du der, hvordan har du det med, at vi skal give hele skolen væk? Vi synes, det er ret fedt at få fri på skolen. Ja, men vi kommer også til at savne skolen. Vi tager lige en sidste tur rundt. Er I med? Okay. Hvad med dig, Mr. Bunny? Som om vi havde det. Du har en meget god pointe. Lad os komme i gang. Jeg ved, om vi kan få de her billeder redigeret ind i vores video på en eller anden måde. Ja, men det var da godt nok en rundvis. Jeg er din allerstørste fan. Oh my god. Hey, hvad laver du? Ja, folk. Det er godt, det der. Tom, så! Lad os bare lade os, som om det aldrig skete. Stop med af. Hey, du der! Du får hele Klamsbjerg Fri og Efterskolen nu! Oh my god, mig? Nej, mig! Jeg sagde jo, børn har ingen hjerne. Åh, men jeg skriver. Hvad
I nok kan se, kære publikum, så går det ikke lige frem nemt med at få skolens ånd tilbage. Hvis I spørger mig, så er de alle sammen utroligt travlt med at drikke kaffe og kigge på YouTube og invitere på dates. Men jeg er jo bare voiceover, så hvem lytter til mig? Se, der kommer Kristen og Marie og Severin. Ja, undskyld, kunne I ikke tage at få sat lidt skub i tingene? Vi er nogen, der er ved at være lidt usålmodige. Får en god idé. Vi kunne tage alle de ting, hvad der har, og så putte det i flasken, og se om det ikke virker. Ej, det tror jeg altså ikke er nogen god idé. Prøv at tænke på, hvor galt det kan gå. Ej, kom nu bare. Du er altid sådan en lysesløb. Nogle gange skal man bare kaste ud i det og prøve tingene. Godmorgen, og velkommen til årets første skolehjørne her på friskolen. Er der ikke flere pladser? Det går nok, jeg står bare op de næste 3 timer. Nå jo, nu skal jeg høre en fortælling om de nordiske guder. Hvem er I? Vi er de nordiske guder. Hvor er Heimdall? Det her er ikke Asgård. Hvor er vi? Hvor er det Heimdall har sendt os hen? Vi skulle til fødselsdagsfest. Det kan man kalde for en levende fortælling. I er på Glamsbjerg Fri og Efterskole. Hvad er det for noget? Det er et sted, hvor vi har det sjovt. Og spise gode madpakker. Del af madpakker. Og vi samarbejder med hinanden. Vi får venskab. Selvom vi er forskellige. Og børnene har også noget at skulle have sagt. Hvorfor har I så taget jeres forældre med? Det skulle jeg godt nok ikke have haft. Det kunne du ellers godt have haft brug for, var Loke? Endelig! Det er fordi, det er skolelærer. Kom, så skal jeg vise jer, hvad vi laver. Nu skal I se, hvad vi laver af naturpanik. Jeg mener naturteknik. Hvem er I? Vi er de nordiske guder. Pyha, jeg troede lige, var de tilsynsførende. Hvad foregår der her? Er I i gang med en ofring eller hvad? Nej, vi er skam i gang med at dissekere en gris. Hvorfor gør I det? Vi lærer mere om det, ikke kun at høre om grisens biologi. Jeg lærer bedst, når jeg selv står med ting i hænderne. Når I er færdige, må I gerne ofre den for min skyld. Thor, du tænker da heller ikke på andet end mad. Nej, vi skal til fest, så hold igen med mad. Desuden er det også en sur smiley og en enkelt billet til toilettet. Okay, men hvad laver I ellers, når I ikke en skamfære ofringer? Der er gang i en masse sjove værksteder rundt omkring på hele skolen. Ej, er der mere? Ja, det er denne vej. Her har vi friskole, og vi skaber friskolebold. Gode og lyttende lærere har vi her. Vi skaber sammen det, der sker. Vi er alle lige af noget, du vil høre og sige.
Det er trygt her, hvor vi står, sætter fodspor, hvor enden i fremtiden går. Broken down and tired of living life on a merry-go-round, and you can't find a fighter, but I see it in you, so we can walk it out. Ooh, mountains, we can walk it out and ooh. Tilfældige ingredienser sammen og smide dem ned i en flaske, det virkede ikke rigtigt, hva'? Hvad havde I egentlig tænkt jer? Ja, det er jo rent pizza og ananas, det her. Det er ligesom at bande hele farvepaletten sammen til brun. Det er tennissokker i sandaler, det ikke op. Ja, det kan jeg se, det er der også andre, der gør. Ja, der er vist brug for lidt af et mirakel. Hej, Grete. Grete, jeg kan ikke arbejde på en skole, hvor nordiske guder kommer dumpende ned fra himlen ud af det blå. Og så på en skolelørdag. Det virker da helt ude i hampen. Ja, og i min arbejdsbeskrivelse står der altså ikke noget om nogen guder. Og i forvejen har jeg rigeligt arbejde med de her børn. Gud, børn, hvad er der dog sket? Nej. Åh, det går ikke, det går ikke. Vi må have gjort et eller andet forkert. Ja, eller højeste grad. Det er noget møg. Hvor er vi dumme. Hvad var det også for en dårlig idé? Fantasi og følelse hører lige så vel til ordentlige mennesker som forstand. Og hvis man ikke prøver at vide, hvordan det vil gå, det lærer vores fejl, ikke sandt? Det er meget muligt, men jeg giver altså op. Ej, er I okay? Har I brug for noget hjælp? Ja, det er gået helt hjem. Alt håb synes ude. Børnene mangler stadig den sidste ingrediens til friskoleordningen. Ej, altså. Alt håb synes ude. Ja, vi mangler stadig den sidste ingrediens til friskoleordningen. Det har jeg altså lige sagt.
Hvordan var det nu, den sidste linje lød? Det smukke vi skaber, når stemmerne mødes. Sikke noget prøver. Ja, hvor mødes stemmerne? Hey, det er jo godt, at man sidder på en telefon, mens vi snakker. Undskyld, X-Factor til sidst. Det er altid skideskægt. X-Factor, hvor endnu en flok håbefulde unge mennesker er klar til at få deres drømme knust på live TV. Ej, Sofie, det kan du altså ikke sige. Nå, ja. Velkommen til X-Factor, hvor drømmen bliver til virkelighed. Vores dommer er super klar til at tage imod jer. Temaet for dette års X-Factor er... Hey, gider du ikke gøre pause det der? Vent lige lidt. Jeg har en idé. Fortæl. Det er, hvor stemmerne mødes. Det gør de jo i X-Factor. Hvad hvis nu vi laver en sangkonkurrence? Nå ja, vi kan bede dommerne fra X-Factor om at komme og hjælpe med at finde skolens fødselsdagssang. Hvor så Simon Kong kommer? Han er altså for nice. Helt ærligt, tror jeg virkelig, de gider det? Altså, det ville kræve et mirakel at få det med på den tåbelige idé. Ja, et mirakel. Hey, gider du godt pause det der? Jamen, den reagerer ikke. Det er som om, den har fået sit eget liv. Jeg skal ikke røre mig. Det er faktisk overgreb, det der. Temaet for dette års X-Factor er fødselsdagssang til glam til friskole. Vel, kan det også være rigtigt? Det er fuldstændig rigtigt, Sofie, fordi nu skal vi møde dommerne. Lina Roffen. Simon Kvam. Og Thomas Blachman. Godt nu! Yeah. Nu skal vi møde vores første deltager. Tag rigtig godt imod Rasmus Sebak. Hej! Hej med jer! Jeg har skrevet en fødselsdagssang, en lille fødselsdagssang til GFA, og den går sådan her. 1, 2, 3, 4. Det lyder lidt smart catchy. Ja, altså, jeg synes, det er catchy. Prøv at høre, Ralman. Jeg er vild med i hånden. Altså, jeg tror, det jeg bare prøver at sige, det er, at jeg tror, at du mangler bare lidt tip og sådan noget flair. Men også, du ved, du mangler den der personality til at være i det her game. Og, tak, Blackman. Og tak til Rasmus Sebak. Nu skal I møde vores næste deltager. Tag rigtig godt imod Poul Krebs. Ej, det er jo ham, I kaldte kærlighed. Jeg elsker den sang. Altså, jeg er aldrig måde fan. Ja, så har du mistet en. For ham der, han er sgu for frygtelig som mig, der går for meget øl og knækpøls over det musik der. Det er jo ham og sådan nogen som os, vi har brug for en kæreste. Kæreste har ikke skulle være dig. Okay, prøv lige styr af to. Vis os, hvad du har, Poul Krebs. Paps. Nej tak. Jeg er allergisk.
Jeg har forberedt en lille sang, og publikum ikke ender det godt, så syng med. Simpelthen ikke det der. Det er ikke engang din egen sang. Har du ikke noget andet med? Ej, det var rimelig kort varsel. Tak til Poul Krebs. Nu skal I møde vores næste deltager. Mit yndlingsband for 70'erne, nemlig ABBA. Spil musikken! Thank you.
Det er sgu for dansk til mig, det der. Jeg synes, vi kunne ramme den. Jeg synes faktisk, vi skal give en ekstra hånd bil. Wow! Men tak for din optræden, Birte. Du skal nok blive til noget stort en dag. Halløjse! Hey Kim, hvordan? Du er død. Ja, sgu så. Nostalgisk. Jeg er tidsløs. Når man er tidsløs, så er man ikke sådan helt død. Vil I høre en sang, jeg skrev? Ja, jeg skal høre så få måske efter. Så tager vi den sgu. Der var fire på en cykel på Kangerupvej. Grundtvig, Christen, Skriver og Kaj. Det var nat, og klokken stod 12, da de blev standset af friskolehold. Er I klar til at starte igen, eller skal I bruge lidt mere tid til at sidde og snakke i luften? Hvad der? Ja, vi skal lige have Kim Larsen ind igen. Hvem? Kim Larsen er færdig før. Åh, kan den også være færdig? Ja, det kan godt være. Prøv, gør du bare dit arbejde. Få ham herind igen. Prøv lige at have det. Der er ikke nogen Lars på listen, og der har ikke været nogen teambjerg, kære. Men se nu, at det var lidt lavt nu. Så kan jeg lige ryge lidt med rup med boks. Det er sikkert, Danny, jeg hører. Hvad for en? Hvad skal laves? Han sagde, at vi bare skal rulle lidt med rup med boks. Jeg vil bare håbe, det bliver begge i morgen. Ej, nu forstår jeg det. Det er din nattergale. Kender du dem? Mens I ordner det, kan vi måske komme videre med vores næste deltager. Gud, tag lige sammen. I ligner nogen, der lige har set spøgelser. Jeg burde ikke også få mere løn på det her. Du får sikkert mere end mig. Nu skal I møde vores sidste deltager. Tag rigtig godt imod Mads Langer. Hej. Hej Mads. Lige sige, at du har taget noget ordentligt med. Jeg har ikke skrevet en gammel sang om. Ja, du er sådan virkelig for indfanget friskoleånd. Jo, altså, jeg har skrevet en helt ny sang. Nu skal I bare høre. Jeg tror, jeg har kommet forkert ledning over. Men så kan publikum høre sangen. Nej, det er jo også jeg tror, vi har fundet vindersangen. Ja, og så skal vi til frokost. Ja, mange tak. Thank you.
Så skal regne selv dertil. Ja, det er rigtigt, Severin, fordi på en friskole er der nemlig plads til alle. Et træfoldigt hurra på friskolen. Hurra! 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 Nu hvor vi alle er samlet, skal vi høre vindersangen fra konferencen. Yeah.
og bliver til handling. Et venskab spirer og gror. På livets eventyr, under himmel over skyer. Vi leger med det levende ord. Vi skriver en fremtidsbog. Vi graver, hvor historierne går. Sætter fodspor på den vej. Vej, vi skaber dig og mig. Men det gjorde I til gengæld. Jeg håber virkelig, at I er bare halvt så stolte af jer selv, som jeg er jer. Det var virkelig flot. Tusind tak. Og i morgen går vi på en meget, meget velfortjent vinterferie. Men I kommer lige og hjælper med at rydde op, ikke også? Okay. Nu står de jo heroppe, og vi har lige klappet. Men der er jo mange flere, der har været en del af den her opsætning. Så lad os lige give en hånd til musikken. Og til lys og lyd, som har knoklet og været på overarbejde. Så er der nogen, der har knoklet med PR og med kostymer i en hel uge. Og så kan der jo ikke være nogen, der er i tvivl om, vi har dygtige børn, og de har været klaret meget selv. Men der er altså også nogle lærere, der en gang imellem lige har støttet lidt, så lad os lige give dem en hånd op. Kunne vi godt tænke os lige at synge afslutningssangen sammen med jer. Nu har I hørt den, og jeg lover, at teksten kommer igen. Ja, jeg fik et nik til det. Og når vi så har gjort det, så kunne vi godt tænke os, at børnene lige får lov til at forlade scenen først. Vi skal lige have nogle kostymer på plads. Og så er det tak for jer. Thank you.
Vi er